Så er vi her igen, Bormand. Lad os lige kigge på to trupper mere til EM. Jeg tænker, at vi tager Tyskland og Portugal den her gang, og de er også i samme gruppe, ikke? Lad os gøre det. Vi håber som sagt ikke, at videoen går på hovedet, for I så taber jeg sulten fuldstændig. Vi sidder i haven, Gurtas, og jeg har ikke nogen computer med jer i haven, altså derfor sidder jeg med telefonen, ikke? Tyskland. Joachim Löw, sidste slutrunde, han bliver jo afløst af Bayern-træneren, Hansi Flick, tror jeg, det var, han hedder, ikke? Jo. Nu kigger vi på målmand. Neuer. What? Okay, Neuer. Og så Leno fra Arsenal, Kevin Trapp fra Frankfurt. Okay, så han er slet ikke taget til at stige med. Og måske grund til, at han ikke er taget til at stige med, det er nok fordi, at jeg tror, ham og Neuer har haft et eller andet bøf der. Jeg tror, de har en eller anden form for bøf, ham og Neuer. Det er jo klart også, det er jo klart, at når de begge to er så gode, ikke? Bayern og Barca, så er det alle lidt BB. Ja, tilbage til mig. Okay. Neuer, altså for første målmand, de andre kommer kun ind, hvis han bliver skadet, ikke? Forspiller Mathias Ginter, for jeg bare kender ikke rigtig så meget til. Rudiger for Chelsea, så vi jo lige i Champions League, sådan en monster, guden, connector. Og så Robin Gosens fra Atalanta. Han havde i hvert fald et godt kort FIFA, ved vi. Og så Christian Günther fra Freiburg, kender jeg svært ikke. Og så Marcel Halstenberg fra Leipzig, kender jeg ikke så godt. Hummels, ham kender vi jo, han er jo gammel. Han var først Dortmund, og så Bayern, og så Dortmund igen nu, ikke? Og Klostermann, fuck Klostermann, ikke? Han har virkelig meget pace i FIFA, det er det, vi ved om ham. Så må ikke, han er okay, ikke? Og så Robin Koch. Der står Koch. Det står der. Ham kender jeg ikke for Leeds. Og så Sule fra Bayern, han er jo en kæmpe monster, ikke? Så det er jo, så jeg også, det, der er, altså, shit, man, der er masser af muligheder, det er vores for her. Jeg tror ikke, der kommer til at mangle noget lækkerhed. Og så lad os se midtbanen. Holy fuck, ikke? Gündogan fra City, så vi jo i Champions League finalen. Kroos, vi ved jo, Kroos, han er psykopat. Emre Can fra Dortmund, vi ved også, han er mega lækker. Kimmich fra Bayern, han er også okay, ikke? Han er vist ikke helt dårlig. Thomas Müller er tilbage. Joachim Löw havde altså ikke udtaget ham i første omgang. Han sagde, at han var færre på landsholdet, men nu har han udtaget ham igen. God idé. Og så den, jeg hedder Jamal. Jamal Musiala, ham kender ikke. Der står han fra Bayern. Kender mig ikke. Og så Knappe fra Bayern. Au. Goretzka fra Bayern. Au. Havertz, som scorer det vindende mål. James Dickman for Chelsea, så det er jo også psykopatisk. Jo. Så står der her, Jonas Hofmann fra Gladbach, kender ikke. Og Sané fra Bayern, det er vist heller ikke helt dårligt. Og så en, der hedder Florian Neuhaus fra Gladbach, ham kender jeg ikke. Og så angriber, har det, der står kun to angriber med. Werner og Volland fra Monaco. Volland, han har et psykopat venstre ben i FIFA. Jeg spiller med den nu, når jeg starter sådan en World of Glory lige kort. Jeg spiller med, han er fandme lækker. Så ja, men altså, de har også andre, altså, de går bare og spille Havertz på toppen for eksempel. Det kan jo godt spille, og så videre. Müller kan også være på toppen, og så videre, ikke? Klabri kan i princippet op, og så videre, ikke? Sådan lige, og sådan noget der, så. Jeg har lige en kæmpe dyr, sidder her, hvordan? Jeg ved ikke, hvor det bliver. Så ja, det er jo, altså, Tyskland tror, der er fuld kvalitet over det hele. Det er spændende at se, at de kan gå videre for gruppen, fordi i gruppe med Frankrig og Portugal, hvis jeg husker rigtigt. Altså, Tyskland, Frankrig, Portugal, Ungarn i en gruppe, det er den mest psykopatiske gruppe. Ufattelig spændende, for der ryger altså Tyskland. Vi går ud fra, at Ungarn ryger ud, det går vi ud fra, ikke? Så Tyskland, Portugal eller Frankrig ryger ud. Jeg håber, Frankrig ryger ud af gruppen, fordi Frankrig er det bedste hold, vil jeg sige. Og jeg synes, det er kedeligt, når Frankrig var i finalen i 2016, EM, og de vinder VM. Og så synes jeg også, det er kedeligt, hvis de vinder EM igen, så er det bare Frankrig. Jeg synes, det er kedeligt, når det samme hold dominerer, mindre det selvfølgelig er Danmark, men det sker selvfølgelig aldrig, vel? Så ja, det var Tyskland, tropegruppe, der bliver fuldstændig psykopatisk og følger, når vi sidder i haven her, seriøst, altså det hypen, den EM-hypen, den er fuldstændig sindssyg. Nu kigger vi på Portugal, okay? Landstræner Fernando Santos har udtaget 26 mand. Antonio Lopes fra Lyon, jeg tror det er ham, der står, jeg er ikke sikker. Og så er de Patricio fra Wolverhampton, og så en eller anden Rio Silva fra Granada. Jeg tror, det er Antonio Lopes fra Lyon, der står, men det må vi se. Forsvarsspiller, shit man. Cancelo fra City, lækkerhed. Semedo fra Wolves, spiller det tidligere i Barca, jo. Og så er det Josef Fonte fra Lille vinder mesterskabet i Frankrig. Så må ikke han også er okay toppen. Jeg ved ikke så meget om ham. Det eneste, jeg ved, det er, i FIFA, der har han den dårligste pace nogensinde. Han har også 32, eller sådan noget. Den er helt galt, ikke? Og så har de jo
altså en gud, Pepe. Pepe guden, gammel real gud, som spiller i Porto. Han er jo, altså, han er fucking lækker, mand. Ja, han elsker jeg virkelig. Og så er der Ruben Dias fra City, Champions League finale med City, engelsk mester med City. Så må han ikke også, han er en fucking gud, ikke? Så forsvaret, det lyder fuldstændig sindssygt med Cancelo og alle de der gutter der. Og så er der en, der hedder Nuno Mendes fra Sporting, og så er der en, der hedder Rafael Guerreiro fra Dortmund. Jeg tror egentlig, han var kant, ham der Rafael Guerreiro. Det kan han spille bak. Jeg er rimelig sikker på, at han var kant i Dortmund, men det får vi at se nu. Okay, midtbanespiller Danilo Pereira fra Paris, må vi se, og så, ham kender jeg ikke så godt. Og Joao Palinha, Palhinha eller sådan noget fra Sporting, kender jeg ikke. Ruben Neves, han skulle efter sigende være en kæmpe gud for Wolverhampton. Det kan være, der er nogen, der lige kan korrigere mig i chatten og fortælle, om han er en kæmpe gud for Wolverhampton. Det siger folk i hvert fald. Og så er der selvfølgelig en stille og rolig spiller, som hedder Bruno Fernandes fra United. Ham kender vi jo godt. Han er selvfølgelig okay, i hvert fald til at sparke straf. Ej, Bruno, det bliver spændende at se Bruno. Det glæder mig rigtig meget til at se. Det er altid, jeg føler altid ekstra med i United-spillerne, ikke? Og så Moutinho fra Wolves, han er jo heller ikke helt dårlig. Sanchez fra Lille, han er jo også et monster. De vinder fucking det franske mesterskab, Lille, så Monique, han er okay. Monique, han er okay i misen der. Og så, så skal jeg se her. Jeg skal bare lige se, at Feffe, hun kommer lige der. Jeg skal bare lige se, at hun ikke snakker til mig, ikke? Og så Oliveira fra Porto kender jeg ikke, og Carvalho fra Betis, han er vist defensiv midt, han har altid 0 pace, ikke? Han har altid 0 pace i misen, ikke? Feffe lavede de øjne til mig her. Spændende nok, og angriber, okay. Pedro Gonçalves, ham kender ikke rigtigt fra Sporting. André Silva fra Frankfurt, ham kender vi. Ham havde jeg, han er sådan en speciel player for Montecourt, tror jeg, han havde. Og Bernardo Silva fra City ved vi er et monster, når han tager sig sammen. Ronaldo, ja, han vil vi snakke om. Han er en lækker bis. Han er en lækker bisken. Diego Jota fra Liverpool, han er også psykopatisk jo. Og Gonzalo Guedes fra Valencia, kender jeg ikke så godt, ikke andet fra FIFA. Og Joao Felix fra Atletico, han er også... han er heller ikke helt dårlig, vel? Og så Rafa Silva fra Benfica kender jeg ikke. Men altså, jeg tror, at det her Portugal-hold, de kan godt vinde. Nu vandt de jo sidst jo, men de kan godt vinde det her Portugal-hold. Det kan det godt. Det ser rigtig, rigtig stabilt over hele linjen. Og Ronaldos mormor, Bruno. Ronaldo og Bruno sammen. Shit, man. Det glæder mig til at se Bernardo Silva. Ej. Det bliver rigtig, rigtig farligt, det hold her. Det gør jeg. Det må jeg sige. Hvad tror I? Tror I, Tyskland og Portugal går videre? Jeg håber, at Tyskland og Portugal går videre. Jeg håber, at Frankrig ikke går videre, for jeg synes, det er rigtig kedeligt, ikke? Så ja, lad os lave nogle flere af de her trupper, inden EM kommer op. Nu har jeg i hvert fald fundet siden herinde på TV2 Sport, en glimrende side, som vi kan kigge på. Lad os kigge nogle flere trupper. Slovakiet behøver vi nok ikke kigge på, vel? Det er nok mange, vi kender. Ungarn kender vi nok heller ikke så mange. Tjekkiet kender vi nok heller ikke psykopat mange. Ukraine osv. Vi kan kigge. Tyrkiet kan vi kigge. Tyrkiet har ikke udtaget truppen, står der. Hvad med Holland? Jeg kan lige se, om Holland har udtaget truppen her. Ja, det har han. Frank de Boer har udtaget, når man skal Holland spiller. Men det må vi lige snakke om i en video, ikke? Rutters EM kommer snart. Jeg kan virkelig mærke passionen. Vi skal se alle kampe i EM hvert sekund, og jeg skal lave video om alle kampe. Så husk os op til kanalen, hvis I ikke gjort det. Fordi at hvis vi skal følge med i EM, så er der altså ingen på Draxi fodbold. Ses gutters, og husk, intet er muligt for den, der drikker en lille gedehams.